Bare tage det hele, eller? Ja. Jeg vil have den med Leo. Den med Leo? Den med Leo. Og der er også en kuldshaker til mig. Kuldshaker. Er det nok? Ej, tag lige en mere, ikke mere. Det var stift, eller? Alt for dig, skat. Så tager jeg den, så skærer jeg den. Og fint, du har også nu. Ja. Så er lige pludselig alle der vil. Vi ses, Camilla. Hej, Camilla. Tror du det her, Kenneth? Ja, den adresse. Der sker noget. Som der er et eller andet, ikke? Check. Du kan kigge, hvad fanden der. Ja.